Martin, min bedste kammerat og livslange ven. Skal vi tage et parti skak? Føler det er længe siden vi har dystet. Jo. Måske. Du bliver ved med at vinde på de mest irriterende måder. Det er sgu til at blive spids i ansigtet over. Men lad os da spille. God kamp, min ven. Jeg har sat uret på 90 minutter med 30 sekunders tillægstid, så vi har masser af tid til at finde det bedste træk. Dette skal blive et positionelt mesterværk. Ej, men hvad fanden laver du? Du kan sgu da ikke brokke dig over, at jeg vinder, når du spiller sådan noget lort. Gratis bonde. Haps, haps. Ved du hvad? Jeg gider faktisk ikke engang tage den. Det kan da godt være, at det er en dårlig åbning. Men du har en dårlig hjerne. Du vinder altid kun på tricks, så nu synes jeg, at du skal smage din egen medicin. Nå, den gad du ikke have, var. Jamen, så snupper jeg den haps, haps, dit store røvhul. Min springer er fucking hurtig. Swoosh! Den flyver afsted, som den havde vinger. Er det Pegasus? Ja, den bonde får du så ikke tilbage, din bums. Jeg har 2 bønder i centrum, og du har en fjollehest, jeg nok skal få aflivet. Tag en mere, min sultne ven. Du er gavmild i dag. Jo, tak som byder. Morfar er du der. Kom lige og se. Han har allerede tabt, og vi er kun lige startet. Ha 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 ha. Hold da kæft! Dette skal min dejlige kone også se. Birgit, se lige. Er det ikke vildt, hvor hurtigt man kan tabe? Hvis jeg var dig, Martin Mus, så ville jeg overveje at spille Ludo i stedet for. Nu gør du det kraftedeme igen. Jeg magter det ikke. Spil nu noget ordentligt skak for helvede. Og Sørens morfar og Birgitte, eller hvad fanden hun nu hed, må meget gerne blande sig udenom. Kan du dufte det, Martin? Den søde duft af skakmat. Den er lige på trapperne. Her er et lærerigt øjeblik. Prøv at se, om du kan finde matten. Hold din fucking kæft. Klovneskak. Du ved sikkert ikke engang, hvordan man sætter mat med tårn og kongen. Bondeknold. Jeg hader dig. Du er omtrent lige så irriterende som fluer, diarré og gurlig gris kombineret. Sæt brikkerne op igen. Vi tager en kamp mere, Søren.